Hvad gør I for at holde styr på næverne, inden I skal på scenen? Man kan ikke holde styr på dem. Men dybe... Og det er altså lige herinde, de er i gang, så jeg skal lige se, hvordan de overhovedet... Hvordan... Så er låst. Pis. Nu kan vi ikke trække den længere, fordi aftens gæst kommer her! Pis. Altså, på en måde var mig... Hvad laver du? Det, der jo faktisk er sket lige inde i studiet nu, det er jo faktisk, at de er røget fuldstændig ud.